Jeg tror, at fra jeg var helt ung, har jeg set meget op til min far. Min far, han gik bort, da jeg var 14 år, og det var helt sikkert med til at inspirere mig til at efterleve den her drøm, jeg havde om noget kreativt og noget håndarbejde på en eller anden måde, som han også beskæftigede sig med. Min far gav mig et kamera i konfirmationsgave, og allerede der begyndte jeg ligesom at interessere mig for foto. Og endte egentlig også med at gå i min fars fodspor, i hvert fald i en små 5 år, inden jeg startede på arkitektskolen, og arbejdede som fotoassistent. Og det er noget, jeg slet ikke ville være foruden, fordi jeg synes, jeg lærte helt utrolig meget. Og især det her med, hvordan man bruger lyset, er noget, jeg gerne vil prøve at bringe med videre til mig som arkitekt. Det Kongelige Akademi er sådan et sted, hvor jeg synes, der er virkelig en speciel energi. Altså jeg kan sådan huske tilbage til, da jeg startede første semester, hvor det hele, altså der var sådan en bestemt følelse af, at det var nok også det der med, at man var kommet ind, men der var sådan en følelse af, at her kunne det bare lade sig gøre. Og jeg var super spændt på at komme på værkstederne og bruge alle maskiner, som jeg har jeg gerne vil eksperimentere med. Pigleder del er et program, som både indeholder design og bygningskunst. Og det vil sige, at vi er ledet i den lille skala. Altså vi kan tegne både, kan man sige, en bænk kunne vi godt tegne, og vi kunne også tegne selvfølgelig et helt hus, en helt bolig. Vi kunne også tegne et museum for søfart. Så vi har sådan set altså flere skalaer, men vi er nede og arbejder med detaljen, ikke? Og kommer ned i designdelen. Hele det del bachelorprogram, det henvender sig meget til folk, der selvfølgelig har en interesse for design også, vil jeg sige. Men også en interesse for at lave nogle gode boliger, hvor man kan sige, at altså vi har sådan en mantra om at tænke sig om. Altså hvis man tænker sig om, så begår man jo også færre fejl senere hen, når man udvikler et projekt. Og det vil sige, når det er sagt, så har man så lov til at fejle selvfølgelig, fordi man er studerende. Men ligesom lærer det der, at der er nogle arbejdsprocesser, som kaster noget af sig hen mod målet. Det er jo meget det, vi er meget optaget af. Og også det her med at have et kunstnerisk udgangspunkt, som man så kan transformere til en konkret bolig eller en konkret bygning. Og igen også det, som også kendetegner min egen studietid med at opgøre, kan man sige, med den der konventionelle opfattelse af, hvad arkitektur er, prøver vi også at udvikle på. Ikke? Hvis jeg skulle beskrive mig selv med 3 ord, så ville det være fantasifuld, loyal og opmærksom. Jeg kan huske fra min barndom, at jeg altid godt har kunne lide at skabe verdener. Altså hvis jeg har leget med noget legetøj eller tegnet. Altså jeg kunne godt lide at tegne labyrinter og så forestille mig, at det var mig, der gik ind i den her labyrint for eksempel. Altså det her med at måske have noget foran sig, som kan mange ting og har mange potentialer, og så det med at leve mig ind i det, og leve mig ind i en verden, og være i det. Den måde, vi bruger hinanden blandt medstuderende, den er fuldstændig afgørende. Altså, det er primært hinanden. Vi sidder sammen med på tegnesalene, vi er til stede, hver dag, gerne fra 9 til 16, hvor man bruger hinanden, snakker med hinanden, udveksler idéer, bliver inspireret af hinanden. Det er så vigtigt. Det er alt på deres studie, fordi op til eksamener til kl. 11 om aftenen, hvor man sidder og måske får drukket en øl på tegnesalen, eller får nogle andre snakke end arkitektur. Altså, der er plads til det hele, men vi bruger bare hinanden enormt meget. Thank you.
Thank you.